jo det. Du kan altså flyve skide godt. Tak. Og i lige måde. Supertermik over Isefjord. Simpelthen. 1,3 meter integreret. Og dejligt. Og så i duoen, altså det her. Det bliver fandme svært at tage det her smil af, det kan jeg godt lide. Og lige kigge til venstre og kigge ind i kameraet i gang, så vi kan se det. Sådan, Lukas. Sådan et smil kan det være. Skidelok. Det er 1100 meter. Det er det højeste, vi har været på hele turen, og det er midt under vandet. Det er syret. Det er en af de ting, der ikke sker hver dag. Ja, må man sige. Det er meget sjovt, hvordan det passer med prognosen med, at det var alt det termik, der har været i Jylland hele dagen, det er bare blevet blæst over som sådan en stor kage, stort set. Fantastisk! Fantastisk!